du fanget? Jeg har fanget en hornfisk. Ja. Så har jeg fanget nogle krabber. Kan du ikke lige præsentere dig selv? Hvad er det, du hedder? Jeg hedder Malte. Og hvor gammel er du, Jeg er Malte? 11 år. Og hvad er det for et arrangement, du er med til nu, Malte? Jeg er på fiskeskole. Det er meget super sjovt. Okay. Og hvad har du lavet i går og i forgårs? Jeg er ude i sø og fiske. Masser af aber og skaller. Var det godt? Ja, Det kunne du godt lide. det var dejligt. Ja. Så bliver man glad. Og herovre, der har vi jo så fanget nogle fisk. Og Markus, hvad er det for nogle fisk, vi har fanget her? Krabber! Det er krabber. Nej, den var så lille. Det er krabber. Og så er det sådan en her, jeg kan ikke huske, hvad den hedder. Hvad ligner det der? Ligner det ikke en modspil? Jo. En skrubbe? En skrubbe er det en modspil? Det er sgu da mig, der ikke kan sige det. Jeg se det. En flot skrubbe. Ja, den lever. Se. Det er sjovt, den har sådan nogle ting herude i siden, synes jeg. Det er sjovt, krabberne kan godt lide at gemme sig under den. Men kan vi godt lige vise en krabbe? Der lever vi venner. Kan du vise en krabbe også? Ja, Markus. Og vi går lige lidt længere hen. Er du i gang med at jagtfiske, eller hvad? Skyde nogle fisk? Nej, jeg venter bare på, at det kommer. Jeg keder mig mega meget. Hvorfor gør du det? Fordi jeg har været her i super lang tid, uden der fanger nogen. Uden der har været nogen bid? Yep. Der har jeg mega lang tid. Filmer du mig? Ja, vi filmer dig lige nu. Nå, okay. Hej! Du vil godt tage kassen, Claus, mens der er fisk i. På første tur. Vi går lige over og finder kassen med fisk. Den kommer lige herover. En blå fiskekasse herovre, den kommer vi til her. Og hernede, der er der masser af fisk. Masser af fisk. Claus har en pose.